Taylor. You are a good sock or a team. You can even så går vi til springklasse 1. Små hunde, det er meget de samme. Men på første klasse, der har vi Birgit Hilde med Mikli. På anden klasse, Emilie med Tobi denne gang. Tredje pladsen, Majbrit med Fane. Og på fjerde pladsen, Lars og Kari med Mille. Syge måned, så lignede man, der var ved at føde.